Yo YouTube, og velkommen til en ny video. Den her video, det er igen en lille sketch, jeg prøver at lave. Jeg prøver at lave Paul på date. Det gik ikke godt, for det var Pius, der var inviteret. Den fucking tandlæse har ikke engang været endnu. Det er faktisk sådan, det er ret nok. Og fordi katten holder ham væk. Jeg ved ikke, om man kan tage kat, men den holder ham i hvert fald væk, så... jeg prøver at lave den her sketch her. Jeg skal godt sige allerede nu, hvis I kan lide den her video her, like den, så kommer der forhåbentlig snart en ny sketch. Jeg har allerede optaget den, og ved at redigere det roligt. Så gå gerne ned og like og subscribe, husk at abonnere, og husk at på den lille røde klokke. Ding, ding. Og husk som sædvanligt at gå ind på Snapchat og Instagram og Skype og Steam og F3. Det kan ikke lide det. Men på Snapchat og Instagram, hvad skal du skrive på Skype og Steam? Hvad skal jeg skrive? Det var det. Håber I kan lide den. Held og lykke. Så er der afgang fra Asshole City! Kom tilbage til show! Fri abort! Jeg skal tisse! Ah, take it easy, man! Hvorfor snakker de så underligt? This is America! Landet på gaden flyder, mælk og honning. Ja, Vulekin, kom tilbage til show! De skal tisse! Jamen, det kan de jo ikke. De skal jo på plejehjem her i byen, ikke? Plejehjem? Ja, på plejehjem. Det var deres kære familie, du sørgede for. Hvis jeg kan jeg komme ind i kontakt med min familie. Ja, lige præcis derfor. Fri abort! Jeg vil med! Jeg vil med! En fremmed steg af toget! Jeg får en yankee-bar! Jamen, du godeste! Philip! Fuck, de er spurgt i øst og vest, hvor er man kommer fra. Og de har også spurgt min hest, men den gav intet svar. Nej, den gav intet svar. Det var ikke af mit navn. Kommer fra Frederikshavn. Lidt nu for Aalborg fik i den. Det var ikke her, der står. Har du spillet bord, så vil jeg gerne spille et spil. Så vil jeg gerne spille et spil! Det er stiver, ikke? Er det det? Ja, ja. Jeg tror jeg lige, jeg skal have lov til at tykke lidt på. Howdy, man! Howdy! Hvad hedder den her by? Den hedder Asshole City, mester! Er det verdens røv? Kedeligste by, som ikke ser en skid. Ja, det passer, man glemmer, at jeg sagde sådan noget arbejdsro. Hands up and boxes down! Åh nej, det er en røveri, så gør du noget, Stiverræk! Jamen det kan jeg, det kan jeg, Stiverræk! Åh, se, han er så klone jern frem og svinger mig til at tale! Åh, bare rolig, mand, jeg snart på spurter! Jeg kunne skal sige dig! Au, for... Åh, bror, er din i mig at blive ved og ved og ved? Nej, jeg vil ikke! Jo, lige til stille står jeg har $10,000 på mig! 10.000! Dollars! Hvor? Come and get them! Jeg har dem. Jeg har dem i et hemmeligt sted. Pludselig løse! Hvor længe har de lagt der? Så nu er det gået sådan noget tændt lidt over det. Lad os sige et par måneder. Så er det sorte penge. Jeg skal tisse! Jamen så tisse da. Nej, men penge bliver våde! Okay, så kører vi. Hurtigt! Hurtigt, det går galt! Hurtigt! Nu er det sket. Stop! Du bliver der fremmede.